Hey folkens, og hjertelig til en ny video inde fra Prank Wars, folkens. Nu skal I lige prøve at se her. Det er jo sådan, at mellem hver episode, der får jeg arbejdet en masse inde mod serveren, og i dag er selvfølgelig ikke en undtagelse. Huset her, det er jo selvfølgelig helt færdigt, og det ser bare godt ud med det her Skystone tag, jeg har fået lavet, og ja. Det er også blevet sådan finjusteret indeni, og det er helt sikkert egentlig bare rimelig godt ud. Så har vi selvfølgelig fået nogle skulls op at hænge, og prøv lige at mærke til, når ender man her. Prøv at se om, han ryster ikke, men når man kigger på ham, så ryster han, og så bliver han mega sur. Og udover det, så har vi også fået lavet en kælder, men jeg kan se inden, at vi skal ned og kigge i kælderen, der er et skilt. Og så lige prøve at kigge her, der står her. Så er det mission klaret. Det er Thorsten, som bringer ud i dag. Er det Thorsten, eller what? Hvad så Thorsten? Er vi venner med Thorsten nu? Men kan vi trykke på Thorsten? Nå, så fik vi den her. Thorsten, nu kan jeg mine dig. No tool. Sådan der, okay. Nice, vi har en der Thorsten. Vent, hvad er det her? Der er en flagmus i, folkens. Det betyder, at Spyblad, han har simpelthen klaret hans mission. Så skal vi nok forbi med en gave i dag. Ej, hvor fedt. Det betyder, at vi kan lave en angel ring nu. Det er mega fedt, folkens. Men jeg skal se her. Det er jo sådan, at jeg har jo fået lavet lidt siden sidst, og I skal jo prøve at se her. Vi har fået den her kælder her, og den ser bare godt ud. Det er sådan cirka det samme design, ligesom ovenpå, og så har jeg bare kørt det her ned og lavet noget fancy gulv og så videre, og en trap, som man kan komme op og ned. Men det, I skal se her, det er det her. Jeg har fået sat nogle maskiner op og nogle kabler. Og hvad vil vi tage lige hurtigt på slime boots af? Og jeg har så lagt en kiste. I skal lige se ham. I skal lige uden for vores lille sted her. Vi skal lige rundt om huset her. Fordi her om bag huset, folkens, der har vi fået sat nogle rimelig cool ting. Vi har nemlig fået sat nogle solceller op. Sådan nogle solar panel her. Og I kan lige se her, solar panel. Det er dem her. Her skulle man bruge nogle lidt forskellige ting til at lave dem her. Der var en hel del rubber og sådan noget, der skulle bruges til det. Jeg kan lige prøve at flyve ind her. Og jeg kan lige komme ind. Sådan der, hops. Jeg har vi den her, de her solpaneler, de er sat op til den her badbox her, der er fyldt med strøm lige nu. Og det er, den her badbox her, den går så videre ind i de her kabler, som kan lade de der andre maskiner op. Og nu skal I prøve at se her, for det er nemlig, jeg kunne godt tænke mig at lave noget rimelig badass armor. Og selvfølgelig kan man bruge dem til at smelte og sådan noget med. Men prøv at se her. Det er noget, der hedder, hvad var det, nano armor? Eller bare nano. Jeg kan se for eksempel, man kan lave sådan en chestplate her. Der skal bruges sådan nogle carbon plates og sådan en energikrystal her. Og det er altså rimelig kompliceret at lave. Men I kan se, at jeg er i gang med at få lavet en hel masse carbon plates, og jeg har lavet en af de her diamond dust her, så vi kan lave noget af det andet halvøje. Men I kan se, vi har en macerator, vi har en electric furnace, og så har vi en compressor. Og nu kan I lige prøve at se, hvis vi tager noget kul her, så vi går ind i den her macerator her, og den får simpelthen strøm her om bagfra. Det er ret smart. Men simpelthen det den gør, det er, at den laver det her kul her om til sådan noget pulveriseret kul her. Og det her pulveriseret kul, det tager man ud, og så crafter man det ind til sådan nogle her carbonfibre her. Og de to carbonfibre lægger man sammen, og så får man sådan en masse her. Og den her masse skal så ind i kompressoren der. Og så på den måde kan man ligesom få lavet en hel masse i de her carbonplader her. For så bliver den her masse her, den bliver simpelthen til en carbonplade. Lige se, når den lige er færdig. 3, 2, 1, og haps, kom så. Næsten færdig. Sådan der, haps. Og så har vi simpelthen fået en carbonplade. Og så den midterste her, det er egentlig bare en normal ovn. Vi kan lige for eksempel, kan lige hente et stykke jern eller et eller andet, hvilket smelt. Det har vi nok. Et eller andet sted, der er noget jern. Vi tager bare noget jern med nu. Så kan vi se her, så vil vi sætte noget jern over. Og så kan den her ovn, prøv at se, det går rimelig hurtigt med at få smeltet alt det her jern her. Så vi får godt nok ikke dobbelt over os ud af det, men til gengæld så smelter den det rimelig hurtigt. Men vi skal prøve at se, om vi kan lave, den her angel ring her. Angel ring. Jeg skal lige søge på den. Og man kan lave nogle forskellige nogle, men jeg kunne godt tænke mig at lave den her, der skal bruge noget læder og så videre. Men jeg tror, hvis vi tager tingene her, der har vi den med ghast og den der anden en der. Jeg skal se, der er en crafting station, vi er i gang med herover den. Så skal vi kigge på den, så skal vi have ghast til højre. Der, og nej, ghast til højre, og så bat til venstre, og så skal vi se den her squid ring der. Og den har vi hængende herinde, vi kan se vores sko på der, sådan der. Og lad os se her, folkens, nu bliver det spændende. Kan vi lave en angel ring? Sådan der! Vi har en angel ring nu, og så skal vi lige hurtigt herind og sætte den til. Og lad os se, hvorhenne var det. Er det der? Jeg tror det er. Prøv at se, folkens. Vi har simpelthen fået nogle vinger. Ej, hvor er det cool. Hvor er det sindssygt cool. Og så kan vi simpelthen flyve. Lad os lige gå ud og flyve. Kom on. Sådan der. Ja, vi flyver. Og det er ligesom i game mode. Bare dobbeltklik, og så flyver man rundt. Ej, det er mega fedt. Åh, lige nogle cool vinger, vi har fået, folkens. Hvor er de andre på serveren? De kommer til at være så misundelige over vores vinger her. Overvej det lige. De er seriøst for cool. Ved du, det har taget mig mega lang tid, eller det har taget os rimelig lang tid at få lavet de her vinger her, men det er det hele værd. Og prøv at høre, folkens, vi skal heller ikke glemme, at Mr. Spyblad, han har hjulpet med at fange en flagermus.
Selvom vi nok skulle sætte ham til at fange gas, for det var godt nok svært. Så jeg tænker, at vi skal prøve at samle lidt items, og så kan vi prøve at give ham en gave. Okay, jeg har fundet en hel masse ting, vi kan prøve at give til Mr. Spyblen her. Men lige inden vi hopper over til Mr. Spyblen, så kan jeg lige hurtigt flex mine vinger, og så tager vi de videoen fra Rams Subscribers, som i dag er Mads Gaming. Og hvis I kunne tænke, at ligesom Mads Gaming, der kommer op på skærm og får et shoutout, så skal I simpelthen bare lige hoppe ned og trykke subscribe, og så kan være lige så heldig som ham, der kommer herop på skærm og får et shoutout her. Og I fucking, jeg er sygt glad for de her vinger her. Det er noget af det fedeste i hele verden. Man kan selvfølgelig lave dem sådan med nogle andre vinger, men jeg er rimelig glad for, at det er sådan nogle badass dragevinger. Er det? I kan skrive ned i kommentarer, hvad det er for en slags vinger, der I tror, det er. For jeg tror, det er sådan nogle dragevinger, dæmonvinger, et eller andet. Sådan nogle lidt dystre nogle, men de er ret spændende. Men jeg tænker, at vi giver Mr. Spyplan sådan 6 af sådan nogle diamondkrystaller her, for jeg ved, at han bruger sådan nogle til armor og så videre. Så jeg tænker, at jeg godt kan bruge sådan nogle. Og så giver vi ham alle de her forskellige stave her, som han selv kan prøve at sætte sig lidt ind i. Nogle af dem kan for eksempel, vi kan teleporte dem der. Den her, det er en moving wand, der kan man for eksempel tage en kiste, og så kan man flytte den herhen. Så har vi swapping wand og displacement og traveling og building og sådan noget. Så alle mulige fede wands, som man kan bruge, helt sikkert kan bruge til noget. Så jeg tænker lige, at vi bruger vores egen af de her wands her. Haps, haps. Og så tager vi lige over til spy. Sådan der. Vent. Hold nu op. Okay, der er kommet en lille smule dirt. Vi har ikke set noget. Jeg har ikke lyst til at spoil en prank. Der er godt nok en, der kommer til at prank om en lille smule. Ej, det er synd for ham. Det er godt nok synd for spy. Sådan der. Vi tager lige hurtigt alle de her ting her. Så putter vi det over i den her kiste. Ej, det er helt galt der, folkens. Han er jo blevet fuldkommen pranked. Det er jo helt synd for ham. Ej, stakkels Mr. Spyplan. Jeg skal se, hvor det er alle warnsene. Nej, der er også den her. Jeg tror, det her det er det. Lad os se her. Sådan der. Og ja. Ved du hvad, det tror jeg det. Så vi sætter lige på det et skilt, og skriver vi mange tak for hjælpen. Og så skriver vi her fest. Sådan der. Okay. Så nu ved vi, at Mr. Spyplan det også. Vi smadrer lige den kiste her, og så skynder vi os lige tilbage. Vi har ikke set nogen prank her. Så hvis vi lige husker kig, han får nogle diamanter, og han får en masse wands. Det synes jeg er en god gave. Han skulle trods alt bare lige ud og fange en flagmus. Og vi er tilbage igen, folks. Men lad os se her. Jeg har noget af det her kul her. Det kan vi lige prøve at løbe ned og se. Hvordan går det med vores maskine hernede? Får den lavet lidt Ja, masser af kul. Så vi lige craft det her om. Sådan der. Og hvor mange har vi her? Vi har nogle flere. Sådan der. Nej, nu kommer jeg til at trykke på et eller andet sjovt. Sådan der. Og så laver vi lige dem her ind. Sådan der. Whoopty. Sådan der. Okay. Men ved du, for det er nat lige nu. Ved du, så får vi faktisk ikke noget energi. Så mister vi energi her. Så falder den faktisk. Åh nej. Det er ikke så godt. Ved du, så bliver vi nok lige nødt til lige hoppe op og sove. Så vores solceller, de kan lave noget energi igen. Fucking vores armor, det er jo ikke det bedste i hele verden. Det er noget iron gear, som jeg har fået enchanted. Jeg var over ved DME faktisk, hvor han havde sådan en rimelig smart enchanting set. Hvor jeg lige hurtigt lige skulle teste mit iron gear. Og det blev faktisk rimelig godt enchanted. Så jeg skylder egentlig også DME en lille gave. For jeg tror, jeg kommer til at bruge noget af hans XP hernede der. Men faktisk, vi skal ikke bruge det her armor her. Jeg vil rigtig gerne have noget af det der nano armor der. Og til det, jeg kan lige prøve at vise jer her. Der skal vi bruge de her carbon plates her. Dem har vi efterhånden et par stykker af. Det skal vi lave noget af det her dust her. Og det her dust, det er ikke lige sådan at lave. Fordi vi skal have, se 1, 2, 3. Vi skal have 5 redstone og 4 diamant. Så jeg skal se, crushed diamond. Det skal vi bruge. Vi har et crushed diamond. Så jeg skal lige have 3 mere. 1, 2, 3. Så når vi lige vil komme op på et okay antal diamanter. Jeg kan se, jeg har fået fortune 2. På den her pickaxe, ja, den bliver bedre og bedre, jo mere miner ind med den. Jeg kan se, at den er næsten, jeg tror det er level 3, den så kommer i. Og så kan jeg måske få fortune 3, hvilket kunne være cool. Men så vi skal lige have smeltet noget af det her diamond her. Alt det her diamond her, det skal ind i den her macerator her. Og så burde det blive til noget af det her diamond, der vi allerede har en af. Yes, det gør det. Okay, så se, vi skal faktisk lige have noget redstone. Og jeg tror, hvis vi lige vil hjælpe os lidt selv her i fremtiden, så kan vi lige få lavet sådan en crafting table hernede, eller sådan en crafting station. Fordi ellers kommer vi til at skulle løbe rimelig meget frem og tilbage. Men så ser vi, tager noget redstone der. Haps, haps, sorterer vores kiste, og så løber vi herned. Så lad os se her. Og det her gode armor her, det er rimelig godt. Men det er noget, man skal kunne lade op. Og derfor er det vigtigt, at vi har fået det her solsystem op at køre. Så vi får en masse strøm. Og indtil videre har vi 4 solpaneler. Ja, det ser sådan ud. Vi har 4 solpaneler. Og så er det vigtigt, at vi bliver ved med at bare have så mange. Det er virkelig godt. Sådan der. Haps, haps, ind med det der. Okay, lad os se. Vi skal lave noget nano armor, og lad os se, vi skal have. Vi laver det lige sådan der, haps haps. Og så skal vi se, hvordan får krystallen en compressor. Er det en af dem her? Vi har en compressor her, men så skal vi de her 9 ind, og så skulle de gerne blive til sådan en diamant her. Okay, det bliver spændende. Lad os se her, folkens. Det bliver godt. Og så har vi en af dem her. Vi kan se her nano.
Vi kan også lave for eksempel sådan en Nano Saber, sådan en svær her. Det er også rimelig hardcore. Det skal dog kun 5. Okay, det var godt nok ikke meget. Men det er sådan noget armor, man kan sådan, ja. Man skal sådan charge det op. Og jeg kan se her, der kan man endda lave det sådan, man kan flyve med det her armor. Ej, hvor cool. Nå, vi fik en krystal her. Luksus. Og lad os se her. Nu har vi jo i forvejen nogle sko, som er sådan rimelig gode. Så jeg tænker, skal vi lave bukser eller chestplate? Jeg tror, vi laver bukser til at starte med. Så lad os se her. Og så laver vi bukser sådan der. Hops, hops. Det var ikke sådan, at man laver bukser. Ved du, jeg skal se bukser. Nå, men den skal sidde heroppe. Sådan der. Okay, der er bukser. Så vi har simpelthen et par nanobukser her. Luksus. Øj, der fik vi også en armor herovre. Jamen, det betyder, de gode. Men de her bukser her, de har ikke så meget durability. Jeg skal se, kan vi lægge dem ind her? Jeg tror, man kan charge dem. Det er måske ikke lige en badbox, man skal bruge på det. Nå, jeg er i hvert fald rimelig sikker på, at man kan charge den på den ene eller anden måde. Men i hvert fald, det er nogle rimelig gode bukser, folkens. Og jeg tænker, at i næste video, der får vi lavet det sidste armor her. Vi skal lige skaffe nogle flere diamanter. Så det betyder, at jeg skal simpelthen ned og mine igen. Men folkens, vi skal lave en prank i næste video, og jeg skal bruge jeres hjælp. Sidder I derude og har en rigtig god prank, vi kan lave, så hop lige ned og skriv den hernede under videoen. Og så vil jeg mere end gerne lave den på en af de andre spillere derinde. Men altså, folkens, håber bare, I kunne lide videoen. Vi ses, folkens. Hej, hej.